Det ham, der sad der. Det var meget Det var Frode var- Arntoft, malermester. Der er smeden fra Trøjet, ikke? Nå jo, Alex Petersen hedder han vist. Ja, det er Kender jeg ham endnu der? ældre. Ja. Så er der over for Olgasvej et postbud. Hvem er postbuddet der? Er det ikke Nielsen? Han boede over på Marievej på hjørnet. Og makrellen. Og en makrel. Er det makrellen, den der? Ja. Og det der, Og hesten Det er Karen. Olgasvej, det der. Ja. Han er ikke ret høj, hva'? og det der, det er Ruder Nøgls kone. Hende der. Nå, Og det der, det er fru Asser. Er det ikke? jo. Ja. Og det var makrellen, vi så der. Ja, ja. Jeg ved Han ikke. ligner boede som ung. Ja. Det er sgu da godt være. Men han boede ikke her, jeg ved hvad, de boede i Nej, jeg boede i Charlottenlund. Charlottenlund, det er rigtigt. Men der, jeg tror, du har skrænten på det billede der på et tidspunkt. Ja, jeg ved ikke, de rammer. Der er rammebuk på, Ja, ja. Anders. En Ja, Arne Hasser. Ja. Og så er det Buk, der går der. Og ryggen til. Ja, også Det en burde du styresvær. Royce Det Møller. er Dr. Boysen Møllers hus. Ja. Og det er den gamle, det er Det er Per Peter Møllers Andersen. far. Ja. Ja, Peter Andersen, det er Pers far, ja. Ja. Frøken Meisels hus. Og hun tandlæge. Ja, ja, var hun nemlig. Der gik vi. Min far fik trukket tænder ud uden bedøvelse. Så sparede han penge. Nej, er det rigtigt? Jeg har hørt det i hvert fald. Okay. Han har fortalt en tand, altså. Nej, Ved du, hvem der har taget de billeder? Det er Svend Otto. Svend Otto. det er lige oppe i Mirmar. Det er opkørt til Trøjevej. Ja. Og det er det gamle hus på Trøjevej. Det er der, hvor malermester, hvad for noget boede. Ja. Ja. Det der Vedbæk Hotel, det bør vi jo dyrke noget mere i vores historie. Vi bør. Ja, det var rigtig, rigtig Det, hyggeligt det er sted. meget, at vi ikke kan finde ud af mere om det hotel. Ja, jeg kan huske efter besættelsen, der var der liv og glæde dage deroppe med amerikanske soldater. Kronborg-kiosken. Ja, ja. Ja, premiereis. Nej, det er ikke Kronborg, det var premiereis. Nå, undskyld, ja. Nej, det var Ja, ikke rigtigt. Kronborg, det der, det var fru Madsens. Var det ikke fru Madsens, vi har? Jo. Og det var en fru Jansen, der stod og passede det. Det var svigermoren. Ja, Nå, det kan vi- trekanten skulle ikke også stå, du. Nej, men der var altså ja, der har du sgu trekanten, hva'? Der var fluepapir. har gang i den. Skal jeg også sætte censur på den der, Jørgen? Og der var ingen, der klagede. Det kunne være dig, Jens. Nej. Jeg har altid Nej. godt kunne lide vand. Ja, du var også lyshåret. Ja. Men hunden kan ikke lide det, jeg ved. Der Ja, er havnefåden. Det er den gamle havn på Knud Andersen. Knud Andersen, ja. Han er altid lignet sådan en spejder. Der var nogen, der havde sådan en båd dengang. Ja. Vi stod på vandskiven. Ja, mine brødre stod på en dør. Jamen, Nå, Bagefter cigaren eller sådan noget. gjorde I det? Ja, det gjorde de. Det kunne være frøken Skrøder. Jeg taler hende, det beætte meget om, at hendes mor stod meget på vandski. Jamen, Nå. der var noget familie, som gjorde meget ud af det med vandski. Ja, det var Hans Skrøder, Ja, se, der maler mester Arntoft. Det er nogle det er gamle Arntoft. Arntoft, der var fuglekongen der. Ja. Hvad år er vi der? Skal du Jamen, se? det går. Det skal jeg kigge. Der skal jeg have fat i Ja, det kan Nå, jeg. du har malerne en for at anden. finde ud af det. Det er nogle gamle Det ser mere billeder. alvorligt ud der, synes Ja, jeg. men hva'? det er Schmidt. Ja, det er Mælkemand Schmidt, Schmidt. Henning Larsen. Og der har vi den Åges far, ikke? Ja, Gunnar Hansen. Øllæs. Der er De Christian ser mere Strandstrup. alvorlige ud end... Det var muren. Ham der kendte jeg også med. Ja, vi kan ikke huske, hvem det Det er Toksvær, der er åbenbart fuglekongen. Der går det ud inden for Toksvær. Nå, ja, Det ja. kan jeg se på skiltet deroppe. Ja. Og Adolf Nielsen lå derinde. Og det er Adolf Nielsens hus, der Ja, kunne ja. skælne det, eller var Den det er røde ikke? der.
Der er, altså, min far er kraftigt med på. Der går min far der med butterfly. Hold da op. Det er jo den gamle købmandsforretning på Stationsvej, Ja, inden det blev bygget om. Ikke? Ja, Nu er vi gamle billeder. det er rigtig gamle billeder. Det er hvad min bedstefar med. Vores bedstefar. Ja, farfar. Er det nogen, du har lagt ind? Nej, altså det er jo det, altså jeg ikke har haft indflydelse på den her film. Den er klippet sammen med alt muligt mellem himmel og jord. Prøv det med til, de Jeg har kan hat ikke huske, på jeg har set mange de af der dem. før. ja. Og det er om sommeren, ikke? Det Men, er bowler, ja. Det må Jamen, de gik meget med hat. Kan I, Hat og stok. kunne I sætte navn på nogle af de herrer, der kan Ja, det er lidt Så svært. skal det for være i mig. slow motion. Det der, det er nede for skydebanen, det der. Ja, Ja, ved hotellet. Det kan jeg huske. Kan du ikke huske den, Jens? Jo, De store Der jo, står jo, jo, Vedbæk, jo. der står, hvad var det, der Der, kunne man stod? altid, der fik man altid til en sodavand eller et eller andet, når de var kommet i godt humør. men jeg kan huske, de skød dernede hver søndag, jo. Det kunne vi jo høre Nå, dernede ja, på Ulvær. ja, ja. Bang, bang. Hvor er det derhen? Ja, men de er ude at hente en fuglekonge eller sådan noget lignende. Jeg ved det ikke. Det er jo lidt svært, når man ikke... Men det. Ja, det er det. Dem der har jeg ikke set før, synes jeg. Jeg synes, det Nej, men jeg tror heller ikke, det er med på den der film. Der står noget deroppe, jeg kan ikke se det. Men det er i hvert fald... Der kom ham, sådan en skudrøg. Det var jo skummerens far. Altså Nå. den gamle, helt gamle skummer. Helt gammel. Ham Nå. der. Nej, lidt. ham. Han kommer lige om lidt. Hvor er vi henne der, Andreas? Ved du Det det? er oppe på den gamle skydebane, Nå. op der på Op bag ved hotellet. hotellet. Nå. Der kommer der er de skudt. Det er ham der, jeg mener. I midten. Ham er lidt skudt. Eller det er lidt skrædderen. Der må være en opgave for nogle Det gamle. er Henriksen. Det er den gamle blindslar. Nå, far er bedstfar. Bedstefar må det være, ja. Han var egentlig stor og kraftig, var. Ja. Det var Erik, der ikke. Han var tynd. Var det Eriks far så? Ja, det må det have været så. Og så har du fået fat i de billeder. Er det Svend Otto, der skal? Det er nogen Svend Otto har haft jo. Altså, han er jo... Jeg vil tro, det er Svend Ottos far, ikke? Svend Ottos far, han var jo meget sådan, du ved, fremme i skoen, ikke? Og moderne. Ja. Han var den første, der Han var jeg fik aldrig bil. kendt, tror jeg. Nej, men han var den første, der fik bil i Vedbæk og sådan noget. Nå, Og telefonnummeret, det var også nummer 1 næsten, tror jeg. nå. Vi havde brevduer. Ja, det er brevduer. De havde ingen telefon i gang. Nå. Ham, der sidder på hook der, Ja. og nu kommer han hen imod kameraet. Det er jeg fuldstændig sikker på, at det er en skummer. Nå, ham på Strandvejen, der sad der en skummer. Ja. Og Pedersen nede på På Gøden, Ingevej. og Ingevej er der. Ja, men det var skummer Hansen. Nå, Skummer Hansen. Nå, okay. Altså Christians far, Ja, det tror og jeg. han også skummer. Ja. Ja, det tror Og jeg. det vidste jeg ikke engang. Ham kan jeg altså heller ikke huske. Der er en, der er chauffør. Ja, det er nede på stationspladsen, det der. Nå, ved taxa. Det ved Bækhus. Ja, jeg ved ikke, hvem han er, ham der. Men der er en masse af sådan nogle gamle. Det er Nilen. Nå, ja. Det vil Bækhus have Ja. gået ind til det. Det kunne jeg godt se. Ja, det er jo noget gammelt noget, kan jeg se. Ja. Jamen, det er da sjovt at se. Hvis jeg... Det var da lidt fra Ingevej, var det Det ikke? var det nemlig lige glemt af Ingevej. Det der, det er nede ved benzinhuset, er det ikke på Strandvej? Ja, jeg ved Ja. sgu. Det. Nå. Jeg synes ikke rigtig, det ligner Vedbæk, det der. Men nu kommer hjemme ved... Ja, ham der. Ja, det er stationspladsen. Ja, det regner. Og der er nogen, der har fået en motorcykel der. Ja. Så laver de skæg.
Det er Fransen. Nå, Det er en gammel trafik. Ham kan jeg tydeligt kende. Ja, trafikassistent. Ja, ja. Ja, der var mange titler ved DSB dengang. det er Øllæs. Øllæs, han på kan cykel. også køre på cykel. Ja, ja. Nå, han står på hovedet. Det er ham der, det er skræderen. Nå, Ja. Hovnissen, nej, hen på Sten. Ja, men ikke ham. Ikke Hornissen. Nej, før ham. Før ham, ja. Det er også stationspladsen. Det er nok også Fransen om der. Nej, jeg ved det ikke. Det er lidt synd, men... De er lidt mørke billeder. Ja, men det går. Det er jo et dårligt billede. Der er også et Det er forskud, ganske ikke? imponerende, synes jeg. Jamen, det er det da. Og der... Hvem er hun? Det er helt... Øllæses kone, hvad hedder hun? Martha. Martha, Hold da. som unge. Da de boede over der, hvor Henrik Skovgaard boede. Ja, Ja, Er det Christian Hansen? Det er sgu... Ja, ja, det er skummeren. Og der bliver der pumpet benzin op over Svend Otto. ja. Ej, ja. Det er kiosken nede ved cykelparkeringen. Ja, ved stationen, den kan jeg også lide. Der var der sådan en skov op bagved. Det er ikke ellers. Ejberg. Der var Kingo Aks. Kingo Aks. Ja, Ja, ja. Det lå på Opdagsvej, ikke? jo. Jo. Der var sgu mange slagter i Vedbæk. Der var 3. Ja, Det er også om i gården om ved. ja, ved Henrik Skov. Ja. Det kan godt sætte liv i nogen Og det er ham, der kører der, det er Svend Ottos far. Er det ham, der kørte på sådan en mærkelig cykel på sine Ja. gamle dage? Ja. Ja. Det kan jeg godt huske. Han kørte gerne hen ad stien, synes jeg så. Så er vi Ja, fremme i vores tid. ja, ja. Der kan vi kende det. Ja, ja. Og Bryggergården er der også. det prøver jeg. Kan I kende den der? Jo. Er det ikke, hvad det, de ligner ham der Gretes forældre? De boede oppe på baneskallet. Kan det ikke være rigtigt? Jeg Han tror, var han var også, en gammel Ja. banemand. var ja, han? jo, han var også trafikassistent. Trafikassistent. Ja. Ja, det var han. Hvem det, der kommer vandrende dernede, det er det Men ikke. nu kommer der igen en masse fugleskydning. Det ved jeg godt. Ja, ja. For jeg vil tro, det er fordi, det er taget hjemme fra forretningen. Han har ikke kunnet løbe så langt. Det røde hus dernede, hvad var det, der boede der? Det var jo der, hvor fru Zimmermann var, Ja, ikke? der var fru Zimmermann. Ja. Magasin, den lå. Og så var der sparkasse inde bagved, Og ikke? bikuben. Ja, Ja, der senere. Hvornår blev Vedbæk-garden oprettet? Er nogen, der det var senaten, der oprettede Vedbækgarden. Ja, Der var der først i 60'erne. ja, vi rendte jo efter de tøser der. Jeg kan lige så tydeligt huske det. Det var nede i biografen. Ja, Ja. det blev varmt. Ja. Ja. Men det kommer der meget af. Det, der er nok mange af de gamle piger der, de kan genkende sig selv. Tror du ikke? Jo, det kunne da godt være. Men nu er det lidt svært på sådan et billede der at genkende. Ja, men det er det. Det er det. Men det, Nej, det der er lidt mere roligt, ikke? jo. Jeg synes, jeg må ikke sige, at man kender nogle af de piger der, men jeg tror faktisk. Ja, men Det selvfølgelig har godt sgu det. nok gjort. Hvad? Det tror jeg sgu. Men hvis du så Så kommer i dag... Tyge gående der. Ja, Tyge ja. Larsen. Ja, Nå, Der er Finn, det er Finn Ja. Hansen, og fik glemt det der. Og det er Stup. Nå. Nå. Ja, Ja, det går lidt. Trællershandler Stup. Det hus lige overfor, det er altså ved siden af fru Zimmermann. Hvad var det, der var der? Der var skummeren. Og der var kælderperlen. ja. Ja, Og der ja. var på et tidspunkt også, var der også mageri i kælderen. Ja, og tidligere. fru Jansen. Jansen. Jansen, ja, der var sådan en. Hun havde både ostekælder, og så havde hun senere op, hvor han havde skummerforretning. Bysytteri. Hvor ligger du ligge med denne her film? Hvad? Hvor ligger du ligge med den? Den har haft mange flere år.
Men hvorfor har vi ikke set den før? Jamen, vi kan jo ikke nå det Du hele. lurepasser lidt. Nej, men nu, det er Vedbæk skole, det nåede jeg ikke at fortælle jer, fordi det er Vedbæk skole, der har inden fødselsdag, som de vandrer ned igennem. Nå, Og der var også billeder af Guldhammer, hvor han kommer gående. Hotel Marina, hvad er det? Er det det, Det der? er Det er den Blinksværd. gamle bager Det er bæren, det er isenkræmmeren over på hjørnet af Ingevej, Isenkræmmeren. inden det blev revet ned. Sonny Det Jensen. er nogle smadret gode billeder, dem der. ja, Det jeg er ved det. godt, der var osteforretning til sidst. Det var der ikke det der. Der var slagter Hitler startede Men der var Marina opført, altså. Ja, ja. Jamen, de rev det der ned i forbindelse med Marina i hvert fald. Altså, nogle år senere. Ja, noget. Købmanden lå der lang tid efter. Købmanden. Ja, jeres forretning, den lå der. Nej, han var sgu da flyttet over, hvor Walter Jensen var. Det er vi over med Marina. Rusteklokken, Ja, det men den lå der. der er Den lå også der, Sonny mens Jensen. Marina var der. Sonny Jensen. Ja, det der hus lå der ikke. og derovre, det er jo ikke, det er... Det er på den anden side af vejen. Ja, Det er der, hvor der de vinterbaderne her. Nu er jeg sgu spændt på, om Tante Karens hus kommer. Gør det det? Jamen, det- Eller var det revet Jo, ned? det ligger der. Det kommer der nu. Nej, det der, det er mere sygt. Det var, Ja, og det lå lidt længere nede. Der. det er Ja, jo der kan du smadret. se Sonny Jensen, osteklokken. Er der ikke købmand der, der var isenkrammer? Ja, ja. Jo. Jørgens far startede sin købmandsforretning i de der De lokaler. bliver jo smadret Ja. misundelige op på Historisk Ja. Museum, når de ser det der. Og så købte han det andet fra en anden købmand, der ikke, det gik ikke så godt. Og der var det jo Det var Walter hen ved Jensen. siden af biografen. Ja, altså det var jo, jeg lige indgang til Ja, ja. krogen. Ja, ja. Det er nogle smadret spændende billeder, dem der. Og så kan du kan